mennesker. Velkommen til professionel parkour for alle, men ikke begynder, fordi de ikke finde det. Nummer 2. Nu skal vi faktisk lære folk. Jeg kan ikke stå på hænder, vil jeg gerne have lov til at sige, hvis det er det, du tænkte. Vi skal lære Simone at stå på hænder i dag. Nej, det mener du kraftedeme ikke. Jeg kan ikke stå på hænder. Jo, kom. Vi skal lære det. Nu kan jeg godt få. Kan du stå på hænder? Ja, vi skal. Du kan stå på hovedet, din spase. Nej, vi skal lære at stå på hænder. Jeg kan godt stå på hovedet, mand. Jeg kan bedre end du kan. Du kan ikke med armen, kampen nu. Jeg skal. Åh, du har mit hoved og mit arm. Ej, det bevæger min lille finger. Nu finder mig nu. Okay. Simone, okay. Stå på hænder. Der kommer en ny professor på Prøv højde. at stå omvendt på hovedet, hvis du gør sådan her. Jeg tror, der er hul i din kæmpe. Lige det. Ikke pille. Jeg Jeg kommer på sådan en. Ej, hvor har du en sæl?